I begge afhøringer viser det sig, Servicestyrelsen med under afhøringerne, og det undrer flere børneorganisationer. Der har altså siddet en repræsentant for myndigheden, for Servicestyrelsen, og har været med til at sætte de her sager til syne. Kan du hjælpe ham op? Kan du hjælpe Musa op? De to katolikker men sagerne kommer aldrig videre, og den katolske kirke troede, at sagerne var gået tilbage. I begge sager er det ligeledes kommet til, at den katolske kirke ikke har fået udløsning og begge har været alene til afhængigheden. Socialministeriet siger til TV-avisen, at den pågældende ansatte er placeret i den katolske kirkes faglige udvalg